I see coming down the street. Now I ask you very confidentially, ain't she sweet? Ain't she nice? I look her over once or twice. Now I ask you very confidentially, ain't she sweet? Eyes just cast an eye in her direction. Oh me, oh my, ain't that perfection? I repeat, I don't think that's kind of deep. Now I ask you very confidently, ain't she sweet? Oh, Prebens Kammersukker, de kunne jeg godt se, der var et eller andet i gære. De sang den her. Er du sweat? Jo, tøvs du låner lidt. Og jeg spørger dig lige ud, min gamle ven. Er du sweat? Jeg er sweat, og du har ret, jeg låner lidt. Og jeg siger dig lige ud, min gamle ven. Jeg er sweat. Jeg er så varm. Jeg er forhekset af min arm. Hvor er hun selv? Det er fedt, for hun elsker på så helt. Og hun elsker bare lille mig, derfor er jeg sweet.